Men Victor, vi skal også lave noget andet forspring. Ikke kun fodbold. Ja, så laver vi også sådan noget sjovt noget. Okay, så bagefter laver du også noget. Ej, Victor, det er idiotisk. Også det der. Ej, Victor, skal vi gå hen til forspringet? Nu er der lige et forspring. Alle sammen. Og det er med funny video. Okay. Og så er det jonglering-tid. Propper. Rolig, propper. Jonglerer rigtigt, Victor, eller så bliver du bare sød. Kom så også, jonglerer rigtigt din cirkusab. Jonglerer rigtigt din cirkusab. Jonglerer nu din cirkusab. Sig, jonglerer, mand. Vi skal lige bruge nogle rigtige isbold. Det er ordet. Nej, jojo. Det kommer jojo. Drengen. Lige om lidt laver du noget, Emil. Ja. Er det nu helt ude, Victor? Du ved godt, det er ikke nogen jojo, det er en Diablo. Ja, en Diablo, mener jeg. Hey Victor, skal jeg gøre det? Hey Victor, skal jeg gøre det? Nu tager Emil over for mig. Se Emil, hvad han kan. Kom igen, Emil. Flot. Emil, prøv med at... Prøv. Så kaster du. Kast ordentligt, Emil. Så skal vi... Nu skal der regnes med propper. Sådan. Ja, der er flere propper. Nej, lad være, Emil. Sådan. Stop. Okay, vi kigger lige. Nej, ikke på YouTube, ikke på YouTube. Nej, det vil jeg godt. Fordi at ellers... det kan jeg. Så. Okay, du tager over. Ja. Og imens det, så kan I få et lille forspring af Victors far. Nej! Far, fortæl en vits. Nej, jeg skal ikke på. Nå, okay. Emil, fortæl en vits. Jeg kan ikke nogen vits. Okay, så... Okay, jeg har en. Okay. Der er en mand, han hedder Dum. Okay. En dag så får han en hund, så siger han, det første, jeg siger, det skal hunden hæve. Så falder han over en sten og siger lort, så hunden skal hedde Lort. Og så bagefter, så får han et hus. Så siger han, det første, jeg siger, det skal huset hedde. Så falder han over en sten og siger røvhul. Så en dag, så bliver han fuldt væk. Så ringer han til politiet. Min lort er blevet væk, og jeg er lidt i hele røvhullet. Hele mit røvhul. Forstår I den her, seere? Forstår I den? Så bare hør den her video. Sådan, færdig. Okay. Nu vil Emil lave jojo-træk. Jeg kan ikke jojo. Så ja. Slut for den video.